Jo, hvad så sammen med jer, velkommen til den her video. Jeg vil faktisk lige introducere videoen nu, fordi jeg ved ikke helt, om jeg får lov til det i morgen. Fordi jeg skal faktisk lidt skynde mig efter skolen, når jeg skal til det, jeg skal i vloggen nu. Ved du, jeg skal hjem til Josefine. I kender nok Josefine, fordi jeg har været på sprogrejse med hende. Hvis I ser mine sprogrejse-vlogs, så burde I, og hvis I ikke har, så burde I i hvert fald se dem, fordi de er fucking sjove. Så ja, jeg har været på sprogrejse med Josefine, og hende skal jeg hjem til weekenden, fordi vi har ikke set hinanden siden sprogrejsen. Så jeg tænkte lige, at vi skulle lige finde weekend, og så fandt vi weekend, og det er den her weekend. Så det bliver voldt fedt, og jeg har ikke set hende længe, eller jeg så hende faktisk til det meetup forleden. Men vi har ikke været sammen i noget tid, så vi har faktisk aldrig været sammen i Danmark. Nå ja. Det er lige for at introducere videoen, fordi jeg skal nemlig skynde mig efter skolen i morgen. Jeg skal faktisk tage lidt tidligt fri i morgen, og så på min boosterboard ned til bussen, for at så kunne nå det. Så, jeg håber, jeg når det. I hvert fald, I får nok en update for bussen af, for jeg regner med, at jeg skal redigere en video, fordi jeg har ikke lige tid i aften, fordi jeg lige kom hjem fra noget træning af. Og så er jeg ikke så begyndt at træne, og også med et kæmpe like for træningsvideoen. Og får jeg nok ikke lige tid til i aften, for jeg skal også lige chill lidt, og sådan skal også lige ordentligt tid i seng, fordi jeg skal smage madpakke i morgen og sådan noget der. Ej, min banan er blevet blød. Ej, det mener du ikke. Ikke noget værre end bløde bananer. Jeg er lige kommet hjem til mit nye hus og sådan noget der, ikke? Hvorfor er der så lille henne? Jamen, nu er det vildt. Super duper. Jamen, jeg kom hjem til mit nye hus, fordi at, jeg tænkte, det der gamle lort, jeg har deroppe i Vestbjerg, det var bare trash. Ej, hvad laver du her? Ej, Josefine, ej. Så, nu rejser den så. Ej, sikkert tilfælde. Bor du også her? Ja. Bor du her? Jeg bor her. Nå, jeg bor stadig i sådan en lille, bondegård. Men du bor søs med ude på landet, end jeg gør. Det mener jeg. Skulle, nej, jeg skulle 600 meter op ad en eller anden lortesti, hvor jeg skulle løfte mit board. Altså, du er gået i monsteromvej. Jeg skulle da ikke følge Google Maps, mand. Reunion. Husk børn, lille. Det der er en servicemeddelelse. Husk altid at spørge kvinderne, inden du får lov til at røre. Pets. Nu skal Josefine bo på landet, så der, nej, det tager selvfølgelig lang tid for at komme ud, og så når der bliver mørkt og sådan noget der. Ej. Altså, jeg tror, jeg bor tættere på en storby, end du gør. Så. Voila, skal vi slås? Voila, jeg har været fitness i går, skal vi slås? Eller, vi har men Nutella! Har du aldrig spist æbleskiver med Nutella? I har ske en Nutella, mand. Fuck, hvor er I next level? Det er også bare fordi, man skal også bare lige tage en krukke Nutella engang imellem, og så bare en ske, så bare fyre løs. Ej, jeg tager, hvad fanden er det der? Sirup med Nutella. Nej, I skulle ikke sammen. Åh, oh, nej, men altså. Men Nutella. Hvorfor blev du ved at sige Nutella, som om de unummer? Det er fordi, at jeg kan huske, hvad de der æbleskiver, det hedder æbleskiver. Nutella æbleskiver, det synes jeg mærkeligt. Nej, jo, det er det ikke. Man tager flormelis, og man tager noget syltemøg. Ellers går det ikke, mand. Hey, skal jeg bare fortælle noget mega nice? Sjovt, hehe. Ved du godt, hvad man, altså. Hvis der er nogen, der sådan har taget en syltetøj, ikke? Hvad siger man så? Hey, that's my jam. Nej. Jo, man gør. Nå, ja. Hvad fuck er det der for noget, mand? Hov, du er min. Ej. Nå, alkoholiker, okay. Så jeg bliver bare her og passer på hunden i godt stokko. Ej, hvor du sød at kigge på. Det må der være likes i der. Smid 5 likes, hvis det her det er en mega sød hund. Hvor mange likes skal jeg have for at adoptere? Det er sådan en ting, man skal spørge en eller anden tøs om, hvor mange likes man skal have, og så får man de likes, og så gør man, eller det, jeg ved ikke. Ja. Jeg købte den her invitur afsted til festen. Så må vi lige se, om den er noget værd efter festen. Er det her investering værd? Koster 17 kroner, tror jeg. Brødet, det plejer sgu da ikke at være sådan krydret farvet. Arh, har du nu til toastbrød, den her farve her? Hvad er det med? Vand, rød peber, salt, gær, dextrose, sukker. Hvad fuck mener I? Gær, dextrose, sukker, hvedegluten, sojamel. What? Der står 46% sandwichbrød, ikke? Og så i det sandwichbrød, der er vand, rød peber, salt, gær, dextrose og sukker i brødet. Hvorfor fanden kan man ikke bare putte normalt brød i? Så er det bare min stories, mand. Hvor kommer det fra? Altså, hvor random er det ikke lige? Hvad for noget? Hør din story. Før var jeg tit træt og deprimeret. Så prøvede jeg en løbetur. Så fik jeg det bare værre og værre. Men så prøvede jeg et karamelstang. Det kunne jeg godt lide. Hvor kommer det fra? Hvor kommer det fra? Det er ikke integreret godt nok. Prøv lige at sådan lige ind. Du kan ikke zoome. Okay, okay. Ikke pille ved den. Hvorfor kan man ikke zoome? Det er jo sådan en, man drejer rundt på den her. Nej. Ja, det er stadig det er mindre slået. Men hvis du gør sådan her. Og fokusere på dine fingre. Nej, jeg synes, det slører, hvis jeg har den så tæt. Jeg kan ikke se min film ordentligt, hvis jeg gør sådan der. Jamen, så er du blind. Så det forklarer jeg. Så skal du bruge briller. Det siger min brille til dig også. Min øjenlige ser ikke så godt, så. Det gør jeg sgu egentlig heller ikke. Det er faktisk ikke mening, mand.
Nogle. Hvorfor er det, den hedder røde, hvis den ikke er rød? Det er fuld content, det er det, mener. Hvorfor hedder mærket Sony, hvis ham, der har lavet det, ikke hedder Sony? Hvorfor hedder du rød, hvis den ikke er rød? Hvorfor? Skal vi slås, eller hvad er det lige nu og her? Jeg spiser sukkertoast. Altså, det er godt, når man lige kommer hjem og går. Ja. Jeg går med sammen, hvis jeg er helt meget sammen med en baby. Nå, hvorfor? I smutter jeg seng nu, ikke også? Vi skal sove. Klokken er mange. Og se, nu kan man se ud. Nå, nu kan man se ud over. Det den meget vand. Men i hvert fald, vi står op nu, og vi skal ind til Silkeborg, fordi vi skal have noget sådan noget frokostagtig morgenmad shit. Altså, det er jo teknisk set morgenmad, ikke? Skal lige have en burger og nogle fries til morgenmad. Let's go. Jamen, det var fucking mærkeligt, fordi vi sad og snakkede om det sådan her i går aftes. Var det ikke det? Og tage på sådan en burger ting, du har set inde i Silkeborg eller sådan noget shit der. Vågner hun i morges, og så får hun en claim på Instagram for et eller andet tømmermands burgerfis med fritter til og sådan noget der. Var det samme restaurant? Det var samme restaurant, som hun snakkede om i går, hvor man kunne få en eller anden fucking billig burger og sådan noget shit. Og så får vi en reklame for det her i dag. Eller hun gør. Det er fandme nøje. Så vi kommer ind til Silkeborg. Nu skal vi have noget lækkert at spise. 39 kroners burger og fritter. Så må vi lige se, om det holder. Det kan være, det er sygt drengerøv, fordi 39 kroner for en burger og sådan nogle frits. Det er fandme ikke dumt. Okay, vi er ankommet til stedet. Har du prøvet det før? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er sådan en vild pris. 39 kroner for en burger og nogle fries. Og de ser ikke helt dumme ud, de burgerne. Så jeg bestiller nogle tops til lige for at se, hvordan de er, sådan nuggets. 40 kroner for det der. Det er mums. Det er fandme ikke dumt. Hvad med nuggetsene? Gain nuggets. Det gør ikke mere med folk, det der for 39. Fuck Silkeborg, det er ægte, mand. Jeg skal komme her noget mere bare for at spise. Er det varmt? Ja. Nej. Ja, det gør det. Okay, vi lige kom ud derfra. Hvad rater vi? 39 kroner for den der kæmpe menu der. Det var altså ret godt. Det var helt vildt. Du fik en rimelig snasket burger, og det var hvad det var. Men du fik også sygt mange fritter til. Der var ikke nasse på fritterne i hvert fald. Nej, det var det. Vi spiste i hvert fald overhovedet ikke. Nej, vi spiste ikke det hele, der var sådan en halv bakke på fritter tilbage, mand. Mm-hmm. Og så er det 39 kroner. Altså, jeg ved ikke, hvordan de kan leve af det der derinde, men det fungerer godt. Så har vi været inde i Silkeborg, og det var egentlig fint nok. Det er en fed by, Silkeborg. Skal komme tilbage en anden gang? Det må du da godt. Okay så. Men vi har fået købt noget mad, fordi vi tænkte sådan, vi har lige den der burger, den var helt hjerne, men den kommer til at ligge et par timer. Så vi gad ikke til at spise noget mega tungt til aftensmad, fordi vi skulle også lave noget aftensmad. Måske stream, det ved jeg ikke. Men så har vi bare købt noget sådan noget frugt og sådan noget. Så tror vi bare, vi lader lave noget frugtsalat, fordi det er fod. Så og du har også købt noget male ting. Så det kan være, at der kommer auktioner med kunst fra Corning her, ikke? Det ved man aldrig, så det må vi lige se på i den nære fremtid. Jo. Alright, vi er lige blevet færdige med at streame 3,5 timer. Hvordan var det, Josef? Første stream? Det var godt. Jeg får jeg sluger. Skal man sætte et klip ind, hvor du siger det? Nej. Du prøver at sige det. Tag jeg sluger. Hvorfor? Prøv at sige det igen. Jeg sluger. Prøv at sige det igen. Jeg sluger. Jeg ved ikke, hvad er det? Nu prøv at sige det igen. Jeg gider ikke sige det igen. Hvorfor ikke? Hvad er det, du vil have? Hvad er det? Hvorfor siger alle ha ha ha? Prøv at sige det igen. Jeg sluger. Sige det igen. Nej, jeg gider ej. Hvorfor ikke? Hvad er det? Prøv lige at sige det en gang til, og så prøv lige at høre. Prøv at sige det en gang til. Jeg sluger. Jeg sluger. Hvad? Det er ikke sjovt, fordi jeg forstår godt, det virker så blondineagtigt, når jeg ikke kan se det. Jeg må sige, det er det sjoveste i verden, mand. Og jeg kom hjem til Fjurfar, han har fået en ny fladflimmer. Ej, jeg synes, der lugter ost på dit værelse. Du har så sluppet sådan en ostefjerte eller sådan noget der, det lugter altså lidt af ost. Men i hvert fald, så skal jeg overnatte her, fordi så er mig og Fev, vi skal til den der filmpremiere der i morgen. Måde der effing nice. Hashtag inviteret XD. Fuck, inviteret anden, han er jo manden. Anden er manden, jeg havde kommet selv, men jeg blev inviteret. Det er det, altså. Jeg har købt billet 5 gange op i Aalborg, hvis det er. Altså. Ej, jeg har jo sunget op til Gærlingen. Men du har sunget op til, ja. Så var der min cheeseburger, jo. Så var bare så. Ja, jeg er inviteret. Ja. Ikke lige billet, men den... Tag fat i Anders, han inviterede mig. Tag fat. Anders kender mig. Anders bliver sur, hvis jeg ikke kommer ind. Så det glæder mig fucking meget til, mand. Jeg er fandme... Men altså, det er sådan... Der er nogen, der spørger, man har en idol, ikke? Men altså... Hvad er den største... Kæmpe... Kæmpe creator.
kæmpe creative mother effing being, mand. Mig og Fav, vi har besluttet os for, at vi skal til at se Tærkel i knibe. Fordi vi har lige fået, I skal være klar til i morgen, er vi enige? Vi bliver afhængige. Det er så det er throwback. Vi bliver afhængige af Anders. Guys, I skal lige gå ind og høre den der på Spotify, den er så fucking griner, den er. Vi bliver afhængige, ja, så hele, ja, så, og selvfølgelig Blodhævn album. Åh, den der pesto. Åh, den der pesto. Hvad gør de ikke for den pesto? I badet, tøfler eller festsko. Der er ingen fest uden pesto. Ja, skal nok have med billetter frem til. Skit, skit. It's get it. It's get it, man. It's get it. Maja og Fæv, vi er lidt skuffet, fordi vi har kun fået snold og iste. Der var ikke nogen popcorn. Og den har vi det, Fæv. Jeg er voldt nede på. Jeg tror, jeg skulle sidde her og snoller. Vi skal bare sidde her og popper. Jeg tror, jeg skulle sidde og gå snoller og se film. Skuffende. Vi kommer ind i biografen nu. Den er okay stor. Det er sjovt, fordi der er rigtig mange sådan mindre børn her. Jeg ved ikke lige helt, hvor børnevenlig film er. Den ser børnevenlig ud. Bogen er ikke så børnevenlig. Den er lidt grå. Den er lidt grå. Tak til Trine og Anders. Og ja, vi skal takke en masse, at filmen er slut. Nu skal vi se film om et øjeblik. Og jeg har lovet lige at slå den her ud. Så nu kommer den. Er I klar? Okay. Jeg lukker øjnene og håber, at den måske. Og så forhold bag dig. Så har jeg jo takke. Min mor for aldrig har sat mig i hånden. Kunne vi lide den, eller hvad? Kæft, den er fed, mand. Det skal det, ikke? Jax, vi ses, Fæv. Vi ses, Jax. Endnu en gang må vi sige farvel. Det gjorde vi også sidste uge. Vi har lige sagt farvel, og nu siger vi farvel igen. Det er så trist, mand. Fuck. Fed film. God film. Den skal I fandme se. Vi har... Altså, hvis der er et tærkel knib, så ser den også. Vi har Equipped Ninja'erne. Den er fandme. Den er fandme længe udkaldt. Ja, vi har også købt sådan en ninja der. Den skal jeg lige have baggrund af min stype i hvert fald. Ja, det er 100. Der skal lige sidde vindueskampen, mand. Ja, så det er merch. Det er merch. Only merch, man. Merch, ægte merch. Jeg skal tage hjem nu. Jeg skal tage med toget for en gang. Han skal med toget. Ej, lige gjort før, men jeg købte hans jubilæumsjort udkom i dag også. Så der, så der er lidt så quality content. Det er quality. Det er quality. Men vi ses, Jax. Vi ses, Mus. Hej. Nå, kan jeg få med kamera? Nej, kamera. Hej, jeg beholder det. Okay. Normalt ikke ternet. Nej, og drengen på din alder vejer normalt heller ikke 80 kilo, men hey, se, der er sket.